Hej, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en prank sms på min ven Daniel. Og inden vi starter videoen vil jeg gerne lige sige tak for 35 eller 34 subscribers, jeg kan ikke lige huske det. Men og undskyld også, fordi jeg ikke har lavet videoer i rimelig lang tid, sådan cirka 2 uger, næsten 3. Men videoerne, de kommer ud om weekenderne, så jeg laver videoerne om hverdagene, og så kommer de ud om weekenderne. Det er ikke altid, jeg kommer til at lave nogle videoer, fordi jeg har sådan rimelig travlt hver weekend. Jeg er også travlt om hverdagene, jeg har alle mulige ting. Men vi skal begynde videoen nu. Og sangen bliver Gulddreng mod model, og jeg skriver hey day, så han ikke sådan mistænker, at det er en prank eller sådan noget. Men så skal vi komme i gang. Og han har skrevet til mig, hey Ilja, hvad sker der? Der er så mange svin i byen, og jeg er en af dem. Jeg vil gøre alt for at blive din nye bedste ven. Og så har han ikke svaret endnu, så vi venter lige til han svarer. Og han skriver, man kan se, han skriver. Jeg håber ikke, han ved, det er en prank. Jeg tror godt, han kender model med gulddreng. Okay, han vidste det. Daniel han vidste godt, det var model med gulddreng. Så ja, vi skal finde en ny en. Vi gør det med min storebror. Det bliver rigtig sjovt. Den her sang, det bliver Benjamin Jørgensen, mors dreng. Og jeg har skrevet hey bro, og han skrev hvad så bro. Og så skal vi lige skrive. Jo, det er Benjamin, jeg aner de en. Jeg gør alt, hvad min mor siger til mig. Og jeg har skrevet, jo det er Ilja, og fordi at det giver ikke nogen mening at skrive Benjamin, fordi ja, så ja, det giver bare ikke. Og så venter vi lige til han svarer. Jeg svarede min storebror, og han skrev what. Og så bagefter skrev jeg. Jeg tørrer bordet af, køber ind hver dag, rydder op til der ikke er mere tilbage. Han skrev, hvem er det, der har Iljas telefon? Og, ja. Og så skrev jeg. Jeg klæder mig pæn og fin, og jeg har disciplin. Han har lige ringet til mig, men jeg gad ikke tage den, fordi ellers afslører mig selv jo. Så skrev jeg. At svigermors drøm, det vil jeg i hvert fald mene. Så gå den samme vej, vær lydig ligesom mig. Og så skrev min storebror. Aflever min brors telefon med det samme, ellers ringer jeg til dine forældre med det samme. Du får et, men jeg ved, hvem du er. Og så skal vi skrive videre. Og udføre alle pligter, som din moder siger til dig. Okay, min bror tror, at der er nogen, der har min telefon, og jeg synes, det er mega sjovt. Så venter vi lige på hans svar. Jeg håber ikke, han ringer til min mor. Han har lige skrevet til mig at tage dig sammen, Ilja. Jeg har lige snakket med mor. Jeg er blevet bustet, så vi kan ikke lave videre, fordi at ja, han ved, hvem det er jo, og jeg synes, det var rigtig sjovt, fordi han troede, at det var nogen, der havde min telefon, og det var, synes jeg, mega sjovt. Men tak fordi I så meget. Husk at like og subscribe, og følg mig på de sociale medier, skriv ned i kommentarfeltet. Og jeg tror, at den her video skal hedde mig og min storebror bliver uvenner, men det, jeg tror ikke, vi bliver ikke uvenner, det er bare sådan en joke-agtig. Så ses vi i næste video.